God aften. Så er vi klokken 17.30, og vi er klar til årets første webinar på Afkast Plus, hvor vi ser lidt tilbage på, hvorfor det gik så godt i 24, men også frem mod et meget spændende 25. Med i studiet har jeg min gode kollega Oliver, som står for den gode teknik, og så har jeg også min gode ven og kollega Nikolaj. Ja, jeg glæder mig, Carsten, og faktisk i dagens anledning, så har jeg taget slips på. Ja. Det er jo ikke så tit, man går med slips længere, men jeg tænkte, der er mange tilmeldte og mange kunder, og forhåbentlig også potentielle kunder, så en god anledning. Så er du allerede lidt foran på pointen, men lad os se, om jeg ikke kan indhente det senere i løbet af aftenen. Dagens program på den kommende halve time, jamen som sagt, så kigger vi lidt på, hvad der gjorde 24 til et godt Afkast Plus år og et godt år på markederne generelt. Vi kigger lidt på danskernes investeringsadfærd, hvor der måske stadig er lidt for meget home bias, som kunne rettes lidt op på. Vi kigger selvfølgelig også på Trump, fordi vi må jo konstatere, at 2025 er startet med et brag med hans indsættelse, og hvad det kan betyde for investeringsåret 25 og måske også fremad. Så kigger vi på, hvordan teorien er skruet sammen i vores fine afdeling Afkast Plus, og hvad der ligger bag der. Noget omkring, hvorfor det er vigtigt at holde omkostninger så lavt som muligt, og hvad det betyder for dit nettoafkast over 10, 20 og 30 år. Og så selvfølgelig, hvordan kan man blive kunde, hvis man ikke er det i forvejen i Afkast Plus, hvordan bliver det handlet via netbank osv. Og så slutter vi af med en helt lille spørgsmål. Og I er som sagt, som sædvanligt, altid velkommen til at skrive spørgsmål løbende ind på vores chat, så vi kan få samlet op på dem til sidst, og måske også svare på nogle af dem løbende, hvis det lige giver mening i forhold til dagens program. Så velkommen til, og med de ord, så giver jeg ordet til Nikolaj. Og vi har sat en halv time af, og Carsten, vi to plejer at være gode til at tale, især når det er om investering, men vi skal prøve at holde tidsrammen, og også at der lige er tid til nogle spørgsmål til sidst. Men hvis vi bare lige starter med 2024, så på hvordan gik det egentlig for forskellige aktivklasser, så tror jeg sådan helt overordnet, det er, at mange vil tænke tilbage på 24 som et år med meget høje afkast. Men hvis vi starter herude i venstre side, der har vi nogle af obligationsklasserne, kontanter og danske statsobligationer, 2-3% til dem. 2,4 står der her for danske statsobligationer. Det var jo faktisk det samme niveau, som danske aktier gav. Nogle af aktierne, lidt afhængig af hvilket indeks man måler på, så var det faktisk en lille minus, og ellers lige et par procenter. Så danske aktier var jo ikke noget at skrive hjem om. Vi kommer lidt tilbage til det. Ellers så har vi virksomhedsobligationer med en god kreditkvalitet, cirka 4%. Dem med en lavere kreditkvalitet, 8%. Obligationer fra emerging markets, altså udviklingslandene, Brasilien, Mexico, Kina osv., 8,9%. Og så har vi de her børsnoterede ejendomsaktier, som faldt 3-4%. De har jo faktisk haft det svært i et par år, og det er jo blandt andet rentestigningerne, som ligger og driller den aktive klasse. Så har vi her infrastruktur, 21%, private equity, som jo er unoterede aktier, steg også kraftigt, 25,8%. Og så har vi her emerging markets aktierne, igen kinesiske, indiske aktier, 14,7%. Også en aktivklasse, der har haft det lidt svært i de senere år, været tynget af, at Kina har nogle strukturelle problemer. Og så har vi herinde det globale aktiemarked fra veludviklede lande, altså primært USA, Tyskland, Europa, Japan osv., 26,6%. Det brede aktiemarked, som kombinerer emerging markets og udviklingslandene, steg 25,4%. Og så har vi 27,4% til Afkast Plus, højdespringeren her. Og faktisk ifølge Nordnet, de laver nogle forskellige opgørelser, blandt andet over top og bund på investeringsfonde, og der rangerede de 27,4. Jeg tror, det var top 7% i 24. Så det var både relativt set og også absolut et rigtig godt år. Jeg tror faktisk, det var en 7. plads for at være helt nøjagtig, og man kan sige, som jeg så det, så var det faktisk kun amerikanske tech-aktier og fonde med rene amerikanske aktier, der gjorde det bedre. Der var et par af de fonde, der gjorde det bedre, så det viser jo også, at der var noget, der fungerede også i 2024. Så, men ellers summen af det hele på aktiemarkedet 25,4%, og jeg tror faktisk, at mange aktieinvestorer oplevede, at det var et vanskeligt år, fordi at vi havde stadig den her koncentration. Det var de amerikanske tech-selskaber, som trak størstedelen af afkastet, og bevægede man sig væk fra dem, jamen så fik man afkastmæssigt et rap over nallerne, blandt andet for eksempel ved at investere i danske aktier. Jeg hørte forleden, at danske investeringsforeninger, som investerer i globale aktier,
de steg i gennemsnit 18%. Det hørte jeg også, ja. Så de var 7 procentpoint efter det globale marked, som i virkeligheden er det marked, de siger, at de vil gerne levere et højere afkast til. Så en global spredning, rigtig højere afkast, og faktisk afkast plus lige en tand højere, som også blandt andet er derfor, vi hedder afkast plus, fordi at man skal forvente aktiemarkedets afkast plus en 3-4%. Ja, man må sige, det forpligter. Det gør det, og det håber vi selvfølgelig også på, at vi kan leve op til i 25. Og det er jo, som du selv siger, der er jo rigtig mange, også i 24, der har undervurderet de her tech-aktier og deres styrke, og lagt sig mere i value-aktier eller i small-cap-aktier. Og det er selvfølgelig også resultatet af, at de så ender på de her 18,9, tror jeg, eller 7 eller et eller andet, og de her en 6-7% under indeksen. Ikke? Så man kan sige, altså amerikanske aktier, hak ved den, har man gjort noget andet, som value, small cap, danske aktier, så er det kostet på afkastet, fordi de har ikke kunne følge med de amerikanske tech-aktier. Enig. Altid. Jamen, lad os rulle videre. Og ja, den overskrift, vi ser her omkring danskernes investeringsadfærd, fortæller jo også meget godt, hvad der er foregået her de sidste par år, fordi vi havde jo et jubelår i 2020 under corona, hvor vi havde den grønne bølge, og hvor danske aktier opperformer alt andet, men siden da er det gået stødt og roligt ned ad bakke, relativt i hvert fald. Og vi opdaterer jo de her slides, nu hvor vi er i Jylland her i sidste måned, men der havde vi, jeg tror det var 50%, nu hedder det så over 55%. Og det fortæller jo også det der med, at hvis man udelukkende, eller tæt på udelukkende investerer i danske aktier, så har det været svært i de sidste par år. Og for os, og det er også en af de budskaber, vi prædiker igen og igen, så handler det meget om både og. Man kan jo stadig godt holde fast i sine enkelte danske aktier, men samtidig også investere i noget mere globalt, eller afkast plus. Så det er jo også en af de vigtigste budskaber, man kan få med herfra, hvor mange jo også i de her events, vi har haft, siger, jamen spredning og redning, og det må man sige, at det har været, hvis man har spredt sin risiko. Men danske aktier har faktisk, altså sammen med de amerikanske, så har de faktisk i rigtig mange år betydeligt højere afkast end alle andre markeder. Ja. Og indtil 2020. Fuldstændig. Og, men man har jo tit hørt de gode, gamle danske kvalitetsaktier. Ja. Kvalitetsaktier, det er ikke blevet fjernet endnu, selvom det går lidt dårligt. Men de kan godt falde. Ja, det kan det. Og det har vi faktisk set her. Ja, og vi ser jo også mange private investorer, de prøver at fange de der, som vi snakker om, faldende knive, ikke? Og det kan jo godt være dyrt. Fordi de seneste tal fra Saxo Bank siger, at en typisk dansk investor hos dem i deres aktiedepot har de altså stadigvæk 46% danske aktier og 10% af Novo-aktier. Det er absurd meget, ikke? Det er absurd meget, og der kan man jo også, nu snakker vi meget om koncentrationsrisiko omkring de amerikanske tech-aktier, men man må godt nok sige, at danskerne stadig har meget homebuy, altså meget koncentreret risiko i deres portefølje. Ja, danske aktier udgør vel 1% af det globale marked. Ja, jeg tror det er 1,2 eller 1,3, så det er fint nok. Og så ser vi jo selvfølgelig også stadig, hvad der bliver betalt for mange investeringsomkostninger, og det er jo selvfølgelig også med til at trække afkastet nedad. Og igen, som jeg sagde før, det handler meget for os, og også for mange andre, om det her både og ikke enten eller, så det handler jo både om danske aktier og globale aktier, både value og vækst, og både aktier og på den sags skyld også obligationer. Yes. Det er jo uomtvisteligt, at vi siden i mandags har haft en ny præsident. Ja, hvad siger du til det, Nikolaj? Hvad er dit førstehåndsindtryk? Ja, det er spændende. Ja. Vi sad lidt joket over før, om det var sådan en dårlig film, vi så, hvor det var noget, der gik væk om en uges tid, men det gør det jo ikke. Så det kommer til at stå på i minimum 4 år, eller ikke minimum, i 4 år. Man kan jo ikke tro, at han ændrer lovgivningen derovre, så han får en periode mere. Det tvivler vi stærkt på. Men det er klart, der bliver sagt og skrevet rigtig meget, og der vil sikkert også komme en masse udmeldinger fra hans side, men han har jo skrevet en meget berømt bog, der hedder The Art of Dealmaking, tror jeg nok. Så han er jo en forretningsmand, men han er jo så også bringer noget uforudsigelighed ind i ligningen. Det man kan sige omkring hans politik, er, som jeg ser det umiddelbart, er 4 grundpiller i hans politik. Der er jo dels de skattelettelser, som han vil videreføre, som jo kan give noget vækst og være aktieunderstøttende. Det er regulering med Musk i spidsen. Effektivisering. Det skal være lettere at drive virksomhed i USA, men det kan også give noget vækst og være aktieunderstøttende. Immigration. Ja, der er mange immigranter, der skal syd over grænsen, og det kan jo så give noget inflation, som ikke nødvendigvis er aktieunderstøttende, eller for den sags skyld heller ikke obligationsunderstøttende. Og så til sidst straftold, som jeg også ser det nok kan give noget inflation og mindre vækst.
Så det er jo sådan en afvejning af, der er jo både noget, der er pros and cons, og det kan sikkert godt variere fra måned til måned, hvad der er mest afgørende. Men inden jeg lige giver dig ordet, Nicolaj, så skal jeg synes, at det er vigtigt også at fokusere på det, at vi så før. Det er det her med, at han holder altså meget øje med SP500, vores ven Trump, og hvis det begynder at falde, og det med miskreditere hans politik, jamen så har han en tendens til at deeskalere. Og hvad kan man sige, måske nogle af hans mere radikale udsagn bliver mere modereret. Ja, undskyld. Men det er rigtigt, som du siger, altså der er både pros and cons, ja. Fordi det er jo uomtvisteligt hans sidste valgperiode, og de næste 2 år, der har de jo flertal i begge kammer. Ja. Så jeg tror, han vil gå... Det er jo den periode nu, hvor han skal sætte sit eftermæle. Så jeg tror faktisk, han vil gå langt for at indfri sine valgløfter, som jo i virkeligheden vil betyde, at Mr. og Mrs. Smith og hvad det ellers hedder, at de får flere penge mellem hænderne, som jo igen alt andet lige bør være understøttende for forbruget og dermed virksomhedernes indtjening. Spørgsmålet er selvfølgelig, hvad kommer det så på længere sigt til at betyde for inflationen og så videre ned ad vejen, ikke? Enig. Enig. Og man kan sige, hvis vi ser lidt på de økonomiske nøgletal, så må vi jo sige, helt generelt, at dem fra USA ser fornuftige ud, mens det stagnerer lidt mere i Europa og i Kina, og der er jo også kommet blandt andet den her Draghi-rapport i Europa, som vi snakker meget om, både på børsen og finans og Finanswatch osv., hvordan vi får bragt konkurrenceevnen op i et højere gear, innovationen i Europa. Og der kan man sige, at der kunne Trump måske godt være en god katalysator til, at vi måske endelig fik taget os sammen i Europa og vi gjorde noget ved det. Men hvis man ser lidt på OECD's ledende indikatorer, som man kan måle, som siger lidt om, hvordan er den globale vækst, og er den accelererer den, eller er den på vej ned, så er vi faktisk i øjeblikket i det, man kalder ekspansionsfasen. Og det betyder, at vi har en vækst, der er over det normale og på vej op. Og det plejer alt andet lige at være en af de bedste perioder for aktier. Det man så også kan sige, det er jo kvæg af prissætning af specielt de der amerikanske tech-aktier kørt pænt op, jamen så er risikopræmien på globale aktier faktisk negativ for første gang i 20 år, som jeg har målt det. Og det kan man jo så sige er ikke nødvendigvis negativt for aktier, men taler i hvert fald for, at der sikkert er noget okay i vente for obligationsejerne også. Og det er jo sådan set interessant nok med de her 2 observationer, når vi snakker afkast plus, i og med at vi både har aktier og obligationer i porteføljen. Yes. Og jeg fik lige sparket til kamerastangen, men jeg håber, at vi igen, der er det jo trods alt plancherne. Der går rystelser igennem systemet. Ja. Men man kan sige, når vi ser på sådan et typisk afkast plus år, så det vi går ud og siger, jamen det er globale aktier plus 3%. Det er vores målsætning. Og det er i sådan hele træskolængder et normalt år, der giver 10,5% i afkast. Tekstproblemer. Og hvor kommer det afkast så fra? Jamen altså, man siger, og det har vi også afkastforventningsrådet med blandt andet Rangvid, der står inden for det, siger man typisk omkring 7,5% kan vi forvente på globale aktier. Så har vi løbende omkostninger på omkring 1,3, og så forventer vi et mere afkast på obligationsdelen på omkring 4,3 efter fundingomkostninger. For det er klart, når vi går ud, hvis I kommer med 100 kroner til os som investorer, jamen, så går vi ud og køber de her for 100 kroner globale aktier, og så køber vi for cirka 250 kroner obligationer. Og dem skal vi jo selvfølgelig låne. Og der er det jo rigtig interessant, at det vi ser ind i nu, det er jo faktisk lige sådan mere eller mindre uforandrede lange renter, det er hvor vi investerer, og det er jo selvfølgelig godt, at vi kan investere i noget, der giver et fornuftigt afkast, også fremadrettet, men samtidig så kan man sige, at vores finansieringsrente, altså de korte renter i Europa og Danmark, det er jo som om, at de måske godt kan falde med en yderligere 1%. Yes. Og det vil være en fordel for strategien. Så det vil være faktisk en endnu større fordel, end vi havde både i 23 og 24. Og det er også derfor, vi siger, at men altså globale aktier plus 3%, det er forhåbentlig det, vi kan se ind i. Om det så lige, det pudsige med det globale aktiemarked er jo, at det kan godt være, at det er sådan et gennemsnit over lang tid, de her 7,5% plus minus. Men i de enkelte kalenderår, der svinger det altså utrolig meget. Så jeg vil hellere næsten sige, forvent 10,5% sådan over det lange løb, men generelt per år, kalenderår, 3% oven i de globale aktier. Det er i hvert fald det, vi går. Så det er vel 3-4%. Altså aktiemarkedets afkast plus 3-4%. Ja. Så stiger aktiemarkedet 10, 7,5, jamen så 10, falder det 10, jamen så skulle vi gerne have lidt bedre afkast, ikke? Ja. Minus 6-7%. Så på den måde, ikke? Ja, enig.
Yes, men lad os gå videre her. Ja, det er jo en af mine favoritgrafer. Jeg får altid lov til at tage den selv. Men det er meget, meget kort, og vi skal ikke dvæle for meget ved det. Men hele hovedessensen i den teori, der ligger bag Afkast Plus, er faktisk, at man i stedet for at man går ud og køber for eksempel 100% aktier, så kan man lægge sig her med et forventet afkast, der ligger her, og en risiko, der ligger her, kan man sige. Det man så gør, og det er det Formuepleje har gjort i mange år med delvis succes, vil jeg sige. Lidt afhængig af, hvad for mange omkostninger de har taget fra investorerne. Så det man så gør det er jo, at man så i stedet for at gå ind og lave en lavrisikoportefølje, hvor man har en fordeling, der typisk er sådan en 30% aktier og 70% obligationer. Hvis man så lånefinansierer, det kan man via den her linje, der hedder Security Market Line, så kan man faktisk bevæge sig herop og over den efficiente rand, som viser alle de optimale kombinationer af aktier og obligationer her, og faktisk bevæge sig herop, hvor man får et højere forventet afkast til den samme risiko. Og i vores tilfælde kan man måske faktisk sige til en svagt lavere risiko, fordi vi køber nogle obligationer af den højeste kreditkvalitet, der faktisk findes, altså AAA, og det gør jo i hvert fald i mange situationer, at de klarer sig fornuftigt i situationer, hvor aktiemarkedet har det mindre godt. Så yes, jeg håber, det gav lidt mening derude i stuerne. Ja, så Carsten var lidt inde på afkastforventningerne, og det er, altså stiger aktiemarkedet 7%, så skulle vi gerne i Afkast Plus på 10, fordi vi regner med aktiemarkedets afkast plus 3-4%. Så det er ligesom det mindset, man skal have. Så det er afkastforventningen. På den anden side, så har vi så, hvad er det så for nogle risikofaktorer, der følger med, fordi der er jo ikke nogen gratis frokost i dag. Men kommer man med 100 kroner, så bliver det investeret i aktier. Så se det som en aktierisiko. Derudover så går vi så ud og låner de her obligationer, eller altså låner til at købe obligationer for. Ja. Så der er også en risiko på rentefølsomheden, og der er også noget kurverisiko. Det var noget af det, vi blev ramt af i 2022, men se det som en aktieinvestering, har I globale aktier i porteføljen, så se Afkast Plus som noget, der har samme risiko. Eller for mange danske aktier. Også det. Og forhåbentlig en lidt lavere risiko i virkeligheden, fordi hvis man lige ser bort fra det skisme, vi havde i 22, hvor renterne steg og obligationskurserne faldt, som så også betød, at fordi renterne steg, så faldt aktierne også. Så er det jo sædvanligvis sådan, at når der er uro på aktiemarkedet, så har man de her obligationer som en sikker havn, og som så lige vil afbøde effekten af kurstabene. Ja. Men de væsentligste risikofaktorer, aktieeksponeringen, rentefølsomhed, rentekurverisiko og noget spread, altså det her forhold mellem altså statsobligationer og realkreditobligationer, danske realkreditobligationer, som er dem, vi køber for de penge. Det er typisk 4% obligationer, vi har, og lidt 5% obligationer og lidt 3,5% obligationer. Vi ligger i porteføljen, og så synes jeg også, måske bare lige dvæle kort ved noget, der står nede i bunden her. Altså det er ikke fordi, vi har så sindssygt høj en rentefølsomhed. Det går typisk, også fordi vi mener, at jamen, altså, nogen siger, at nu er renterne blevet høje. Vi mener mere, at de måske er kommet tilbage på et normalt niveau. Og så vil jeg så også sige, at vi, uden at det skal blive for teoretisk, så har vi nu åbnet op for en mulighed i strategien af, at hvis nu markedet bliver meget roligt og lidt mere låser fast eller fryser til, kan man sige, så har vi mulighed for at sælge nogle statsobligationer, for eksempel at tage renterisikoen af. Det havde vi ikke i 22, eller i hvert fald i hovedparten af 22. Det har vi nu som en ekstra feature. Hvis vi mener, nu ser det ud som om, at renterne måske stiger, så kan vi sælge en lille smule imod. Det lyder lidt teoretisk, og I er meget velkommen til at få en uddybning af det, hvis man ringer op eller skriver til os. Men det er i hvert fald en mulighed, at man har, sådan, så man kan måske bringe det her renterisikoen endnu længere ned. Yes. Okay, og vi har jo allerede vist lidt om, hvordan det gik i 2024. Det er de 27,4%, vi har her. Der står YTD hernede, year to date, år til dato, som så er hele 24. Så har vi jo der er nogle konkurrenter i markedet, som har en strategi, som minder om vores. Der er et par stykker fra Formuepleje. Arta har også en, der minder lidt om vores, og jeg tror også, Nordea har en. Vi sammenligner med tre af dem, som vi synes, der minder mest om vores strategi, og der har jeg så billedet af her, hvordan det er gået på de forskellige horisonter. Over 3 år, der er Afkast Plus steget 4,6% om året i 3 år. Vi har konkurrenterne her, over 5 år, 9,4% om året i 5 år. Og siden starten, vi har jo efterhånden en del år på banen. Ja. Vi lancerede fonden i efteråret 2018, og siden januar 2019, og så frem til med her, der har vi så 12,3%
Og det er jo området i de der 6 år. Og det er jo altså med både corona, 200 år så har vi været igennem. Rente- og inflationskrise og så videre. Ja. Men det viser også om det her med at være tro mod sin strategi. Ja, og blive i markedet, kan man sige, også når det går mindre godt. Lægger man den fulde periode sammen fra januar der 2019, og så til og med december 24, jamen så de her 12% om året, de er så samlet set blevet til faktisk en fordobling. De 100 kroner er blevet til 200 kroner. Og vi ser også her, at der har jo været nogle sværslag undervejs for vores strategi. Der var det 2022, som har været den sværeste periode. Det vi har herhen, det var corona, som jo det, der kendetegnede corona, det var, at det gik meget hurtigt ned, men det gik også meget hurtigt tilbage. 2022 var lidt anderledes. Det var sådan mere en glidende proces, hvor vi jo så tabte omkring en 3-24%, inden det så stille og roligt gik den anden vej. Ja, så omkring 1,5 år faktisk, hvor det jo nærmest er et halvt til 3/4 år i 2020, så var det 1,5 år, man skulle vente på at være tilbage på niveau. Men alligevel, selvom der har været de perioder, så skal man huske på her, at lægger man det hele sammen, inklusive de her tab, så er der faktisk en fordobling af formuen siden 2019. Ja, og faktisk det aggregerede tal, det var ikke lige på de charts, du havde der, Nikolaj, men det er faktisk 52%, der har point, der har været i mere afkast i forhold til de konkurrenter her, repræsentative konkurrenter, vi havde med. Det er jo ikke små ting, kan man sige. Det her gab, ikke? Jo, det er ikke små ting på 6 år. Om vi kommer til at kopiere det over de næste 6 år, måske lige i overkanten, men igen, som vi vil se lidt senere, så det er vi, vores fond, koster det halve af de andres. Det har altså en stor betydning, og måske kunne vi allerede her, som rulle frem til det chart. Og nu har vi faktisk været lidt søde ved vores repræsentative konkurrenter, fordi i lang tid havde vi faktisk en omkostningsfordel på omkring 2%. De har så, det er så lidt ned. De har sat de faste omkostninger lidt ned, og men har de så sat performance fee op fra 10 til 15%. Og man kan sige, at det ender for det, hvad betyder det? Er det bare same eller hvad? Men nu har vi så sat det ned fra 2 til 1,5. Men det, som I kan se her med de her forventninger på omkring 10,5% i årlig afkast, så er det altså 35% over 10 år. Næsten så som 1,5% i omkostningsbesparelse betyder. Ja, det er det, ikke? Fordi du hele tiden får flere penge med til forretning, og det jeg tror også, jeg skrev om det her lidt for nylig, ikke? Altså den her renteeffekt, det er en voldsom effekt, og det er noget, man skal holde sig på øje. Så over 30 år, der er det faktisk over 600%, og vores kollega Oliver, som er lidt yngre end os, han jokede faktisk med, jeg tror det var 2200% på 40 år, og han mente jo nok, at han havde en investeringshorisont på 40 år. Så det bliver faktisk så højt, som man tænker. Ja, kan det virkelig passe, og er der duk på lommeregneren, men den er altså god nok, og det viser også, kan man sige, hvis man har den samme investeringsstrategi, så skal man som regel gå efter de laveste omkostninger, fordi det giver en fordel over tid, kan man sige. Ikke? Yes. Okay, godt. Vi lakker mod enden her. Okay, hvis man så ikke allerede er kunde i Afkast Plus, så tænker jeg, det var egentlig noget, jeg godt kunne tænke mig at overveje, hvordan køber man så? Den er børsnoteret, det vil sige, at man kan købe den i de fleste netbanker. Man går simpelthen bare ind og søger på tiggeren eller easingkoden, og så skulle den meget gerne komme op på billedet. Her er der et skærmdump fra Nordnet, hvor man så kan se, hvordan det ser ud. Og vi har lavet en aftale med SEB om, at de stiller priser i Afkast Plus. Det vil sige, at man kan altid købe, og man kan altid sælge. Så fortryder man, at man har købt, så kan man altid komme ud af den. Så der er ikke nogen risiko for, at man ikke kan sælge sin andel igen. Nej, og der er den kæmpe fordel, at vi bruger de her ETF'er som indmaden i afdelingen. Og ETF'er, som nogle af jer måske kender, er super likvide. Det er de største aktier, der ligger fra de forskellige regioner. Det betyder så, at den likviditet, de her ETF'er har, kan vi tage med over i vores afdeling. Så selv i stressede situationer, der vil man kunne handle afdelingerne. Og typisk ligger markedmakeren for 1000 stykker ad gangen. Det skal man ikke tage for pålydende, fordi det er lidt for begrænset hans risiko. Hendes risiko, han gør det, eller de gør det. Man kan handle alle de stykker, man har lyst til. Så hvis man handler de 1000 med markedmakeren, så kommer vedkommende tilbage i markedet hurtigst muligt igen. Og Afkast Plus, det er en kapitalforening, og det man kalder et rødt investeringsprodukt. Og det er på grund af belåningen, den her gearing, som betyder, at det er rødt, og det man kalder et kompleks produkt,
Og der er der så regler fra Finanstilsynet om, at bankerne skal være sikre på, at det, som deres kunder køber, at de ligesom ved, hvad det er, de køber. Så der har for eksempel Nordnet, der skal man nu lige udfylde nogle de kalder det videnstest, svare på nogle spørgsmål, som giver Nordnet en sikkerhed for, at man nogenlunde ved, hvad det er, man køber. Ja. Og det er helt standard, det gælder alle kapitalforeninger, så det er ikke noget, som er specifikt på afkastningsplus. Det skal man bare vide. Og nu vil jeg lige have min opmærksomhed på et spørgsmål, der var tækket ind her, Nikolaj. Så fik du også sagt, at til pension må det maks udgøre 20%. Ja, så det er også den regel, der er på komplekse produkter. Altså man må maksimalt have i sin ratepension, kapitalpension, aldersopsparing eller livrente 20%. Og apropos livrente, så synes jeg, det er vigtigt at sige, at, og det er vi jo også glade for her i studiet, at Nordnet nu har åbnet op for, at man kan have sin livrente over i Nordnet. Og det betyder jo et eller andet sted, at hele investeringsuniverset er blevet åbnet op, i stedet for de her monopolistiske tilstande, man har underlagt i pensionssektoren, hvor vi også må sige, at afkastene har været noget lavere, end hvis man har haft noget eller det her i en periode. Også lidt, fordi man har mange danske aktier, alternative investeringer osv. Så kan man nu investere sin livrente via et depot i Nordnet og investere op til 20%. I Afkast Plus. Altså man har vel helt overordnet 3 pensionsprodukter. Man har en aldersopsparing, man har en ratepension, og så har man det, der hedder livrente. Så hvis man indskyder mere end det, der er loftet på ratepension, så ryger det per automatik ind på den, der er en livrente. Og livrente er sådan teknisk set et forsikringsprodukt. Ja. Og det er derfor, at bankerne ikke kan udbyde det til deres kunder. Ja. Det Nordnet har gjort, det er, at de har så rent faktisk etableret et forsikringsselskab, så de kan tilbyde deres kunder en livrente. Og rigtig mange danskere, hvis man har, altså de fleste danskers pensionsordninger er jo, fordi man er på arbejdsmarkedet, du får en løn, og en del af det går ind på pension. Det er det, der er en aktiv ordning. Den kan man ikke flytte. Men har man en hvilende ordning, man har skiftet job, og så har man måske gået fra et pensionsselskab til et andet pensionsselskab, og så ligger den bare derovre og samler støv. Ja. Det vil være en helt oplagt ordning at overveje at flytte til Nordnet. Og så får man så fuldstændig samme palette og muligheder at investere på, som for sin øvrige opsparing i Nordnet. For det er også værd at sige, at omkostningssatsen på en firmapension er på et niveau, mens omkostningssatsen på en hvileordning eller en fripolice det er noget helt andet, og mange gange en fordobling. Så der gør man klogt i at gå ind på pensionsinfo.dk, se hvad for nogle ordninger man har, og så eventuelt tage fat i Nordnet, og så få oprettet de her depoter i Nordnet. Det vil i hvert fald være en fordel fremadrettet. Så inden vi går til spørgsmålet, vil du lige opsummere? Godt investeringsår for Afkast Plus, og for mange investorer i det hele taget. Afkast Plus, det er i forventet et højt afkast. Der er i plusset et højere afkast end aktiemarkedet. Vi kan ikke love, at aktiemarkedet stiger, giver et bestemt afkast om året. Altså prisen for at få et højere afkast i aktiemarkedet er jo, at det går op og ned. Så der kommer jo til en udsving. Og det samme vil så også ske i Afkast Plus. Men på grund af det her låneindmeldt, så skulle det gerne være lidt højere eller lidt lavere, hvis der er negativ afkast. Ja. Og i forhold til andre sammenlignelige produkter i markedet, så er det konkurrencedygtigt alternativ, holder omkostninger nede, hvad der er svaret af tjen. Vi har historisk set en god performance i forhold til de andre produkter, og vi bruger faktisk gearing til at dæmpe risikoen, og ikke til at øge den til at købe flere aktier. Nej. Til at øge afkastet, men også til at dæmpe risikoen en smule. Ikke? Enig. Godt, Nikolaj. Jamen, så er der kommet det første spørgsmål her fra Anders, der spørger om det, der lånes til gearing, hvilken rente hvad skete der der? Betales på det, og hvilken bank låner man pengene af? Yes. Det er sådan så, at som Nikolaj sagde tidligere, det er SEB, og de har et investeringsforvaltningsselskab, der hedder IFS, og det er dem, som ligesom er administrator og depotbank for investeringsforeningen. Og det er så også dem, der stiller det, man kalder repo-facilitater til rådighed. Og hvad er en repo-facilitet? En repo-facilitet er, at hvis jeg har købt en obligation, hvor jeg ikke har pengene, jamen så kan jeg stille obligationen til sikkerhed og låne nogle penge. Og den rente, man låner til, er typisk den officielle rente i Danmark, altså det, man kalder repo-renten fra Nationalbanken, plus en lille smule, fordi man typisk låner pengene fra ECB-møde til ECB-møde, altså typisk de her 5-6 uger. Så i øjeblikket, hvor den officielle rente er 2,60 i Danmark, jamen så låner vi på, jeg tror det er 2,78. Og det er jo klart, den rente har været højere i en periode, og det gør så også, at den rentemarginal, vi får fra
det vi investerer i, til det vi skal låne til, den ser altså ud som om, den bliver rigtig attraktiv, fordi hvis markedet får ret, jamen så kan vi se ind i en yderligere reduktion på cirka 1%, og det betyder jo så, at vi vil have en officiel rente i Danmark på 1,60, alt andet lige i hvert fald, og det betyder så, at vi kan låne til omkring 1,75, når vi når sådan en 6-9 måneder frem. Og det er også derfor, selvom jeg prøver at sige, at det globale aktiemarked plus 3, så kan jeg sige, at Nikolaj er typisk 3 eller 4, fordi han jo også godt ved, at vores, sandsynlighed for at levere et yderligere mere afkast stiger, når den korte rente falder. Ja. Er der en, der spørger til skatten på frimidler? Ja. Og afkast plus, den bliver lærbeskattet, og når det er frimidler, så er det kapitalindkomst. Lærbeskatningen, den kender man jo fra, hvis det er selskabsmidler eller pensionsmidler. VSO også, ja. Problemet med kapitalindkomsten, det er jo lidt den her asymmetri. Så hvis man ikke har anden kapitalindkomst, og så i år med positiv afkast, så bliver man beskattet med en højere sats, end hvis man så i efterfølgende år har tab, så får man kun fradrag med en lavere sats. Nu kan man jo sige, at for de fleste, så er renteudgifterne nok den største post i kapitalindkomsten. Ja. Og fordi renterne er steget, så begynder nogen jo også rent faktisk at få renteudgifter igen. Ja. Og kan man egentlig holde afkastet på samme side, så kan man faktisk blive beskattet med lavere sats, end man egentlig kan, for eksempel over i man kan faktisk komme ind på 25, ikke? Det er afhængigt af, hvor store renteudgifter man har, eller størrelsen af det, så typisk det ligger mellem 25 og 33, så det er ikke nødvendigvis en ulempe. Men det er, asymmetrien er sådan, den er irriterende, ikke? Jo, enig. Hvad skriver vi så mere her? Kan I lige opsummere omkostningerne igen? Yes. De årlige omkostninger, det man kalder de faktiske omkostninger, er 1,3%. Og det vi typisk ser i nogle af de konkurrerende produkter, det er typisk, når man tager højde for, at der også kommer performance fee, så er det typisk det dobbelte. Og man kan sige, at 1,3% er måske lidt højere end nogle af de produkter, som man kender fra Hammershøi-fonden og fra Optimal Invest, vores Wealth Invest produkter. Men det man skal huske på, det er jo, at når man investerer her, så bliver der jo reelt, når man kommer med 100 kroner, bliver der reelt investeret 350 kroner, typisk. Så hvis man dividerer de der 1,3 med 3,5, jamen så er man typisk nede på de der, man kender, under 0,5%. Så det er lidt det, der er tanken og ideen bag det. Og det er også for os, at det også dyrere at drive end det, man kalder en gearet afdeling. Der er administrator, der typisk tager noget mere for det, lidt højere depotomkostninger osv. Så det er også i det lys, man skal se, at omkostningssatsen er lidt højere end det, man ellers ser for de produkter, vi plejer at udbyde, ikke? Så synes jeg skrev et par spørgsmål op her i starten, Nikolaj. Ja, det er jo... Klokken er 18.03. Vi er 3 minutter til. Ja, undskyld, så runder vi lige af med Kan vi nå et hurtigt? To hurtigt. Ja. Hvordan du ser på danske aktier i 25, og og hvordan du ser på koncentrationsrisiko, både i Danmark og omkring de amerikanske tech-aktier. Ja, altså, der er ingen tvivl om, at noget af det, der har været udfordringen for aktiemarkedet i det hele taget, og for de her globale aktieinvestorer, det er jo, at det er forholdsvis få aktier, der er drevet størstedelen af afkastet. Så har man haft de her 7 store amerikanske aktier, jamen så er man happy, men har man ikke dem, så har det kostet utrolig meget på afkastet. Ja. Og faktisk nogle af de her bæredygtige investeringsprodukter, de bryder sig ikke om nogle af de her aktier. Så de har faktisk haft det rigtig svært. Så man, igen det, vi var inde på tidligere, det er det der med, bevæger man sig for meget væk fra det generelle marked, jamen så har man fået ret over alderen. Og så sidder man så i dag og siger, okay, de der største aktier, de udgør en uforholdsmæssigt stor andel af det samlede marked. Men det er jo nu engang den måde, som aktiemarkedet er sammensat på. Når man investerer bredt, og har flere tusind aktier i porteføljen, som vi jo har, så har vi jo også dem, der om 10 år bliver de nye store. Det må man antage. Så man kan sige, risikoen for ikke at have dem er i hvert fald meget lille. Ja. Og som vi også så, da vi besøgte Nykredit her for et par dage siden, så er deres indtjening er jo faktisk også steget. Altså Nvidia, jeg mener, deres omsætning var 5-doblet på 2 år, deres indtjening var 8-doblet og så videre. Ikke? Så det er også, indtjeningen følger jo med prisstigningen af de her aktier. Ikke? Og så vil jeg runde af med at sige, jamen det er jo ikke fordi, man skal smide sine danske aktier ud i badevandet. Overhovedet. Vi sidder faktisk nu og snakker om kvalitetsaktier stadig. De er gået fra, at man betalte en præmie for indtjening på 25%, til nu at have en discount på 25%. Så selvfølgelig er danske aktier stadig et attraktivt investeringsobjekt, men de behøves bare ikke, som vi ser det, at fylde 46%. Det vil nok være uklogt fremadrettet.
Og med de ord, så vil jeg bare runde af med at sige tak, fordi vi fik jeres tid, og vi rullede lidt over. Ja. Jeg beklager, at jeg fik sparket til kameraet. Jeg håber, at vi står lige. Men ellers har I spørgsmål eller noget, så er I meget velkommen til at tage fat i os efterfølgende. Det er I hvert fald. Så vil jeg også afrundes med at sige, at I kan se eller gense det her fine webinar på både Optimal Invest YouTube-kanal, men også Afkast Plus kanal og YouTube-kanal, og det bliver også rundsendt til alle dem, der har meldt sig til aftenseance. Så tak for nu, og rigtig godt investeringsår i 2025.